Hej så sammen. Velkommen. Vi skal smage maltesisk slik. Ja. Mig Lukas. Ja. Det første vi har her, det er noget... ja, et eller andet lort. Ja, jamen lad os bare forholde os til den lort her. Jeg tror, det er noget hårdt vingummi, jeg har. Ja. Det kommer sådan en æsk. Så kan jeg klamme ud. Okay. Okay, er I klar? 3, 2, 1. Jeg kan lide. Og hvad så? Du skal spise det hele? Nej. Oh my god, du er ny. Ja. Hold for helvede. Det smager fucking lort. Det er sådan en Så er slags sådan en bar. karamel noget. Sådan en karamelbar. Det ser ikke med klamt ud. Det kan man ikke se nu. Ja, det får du lov at æde der. Ja. Jeg skulle nok æde det hele den her gang. Du kan jo hedde straffen for det før, det der du skal æde den helt mør. Nej. Jo. Og det er bare klamt der. Egentlig ikke. Det er bare klamt. De vil sige begge med. Nej. Okay. Så får du lidt med mig. Ja. Vil du spise det hele? Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Det smager ret godt. Wow. Der er lidt kokos omkring. Og så har sådan Tak for gavlen. en sådan ret mærkelig creme ting. Jeg kan godt lide det. Kan du? Nej. Det smager ganske fint. Nu har jeg sådan nogle vaffelting også inde i. Sådan, måske sådan en lille chokolade, når jeg ruller. Det smager godt. Nu mindre lige med at spise tilbage. Nej. Jo. Det er så tager bare en tid. Vi har ikke Det er set det. de der før, men det kan godt være, at de også er i Danmark. Det er nok i Danmark. Det her det er bare hvid chokolade. Men vi har ikke set det i Danmark. Ja, jeg har aldrig set den. Nej, jeg Jeg har har set prøvet det. den. Jeg kan først se den nu. Ja. Det ser lækkert ud. De ser ret dejligt ud. Hvad er sådan noget? Ja, det skal Når du man holde kan så er det bare normalt Du kigge kan også bare pakke ind det i. der af. Ja. Så jeg tror faktisk ikke, jeg tror, den er meget god den her. Ja, så vi kan bare vente med at spise det efter. Vi kan lige smage det, og så lige sige, hvad den smager. Det smager rigtig godt. Den er god. Det smager meget bedre end normalt. Nå. Næste. Jeg har aldrig smagt noget før. Det er Nesquik. Alle ved godt, Nesquik det er det bedste. De laver det bedste, kakao. Pulver. Det er rigtig godt. Jeg ser ikke reklame. Nu så, vi er lavet i sådan en bar, chokoladebar ting. Ja, lad os prøve. Ja. Du kan godt ikke have kakaosmag i, det kan jeg ikke lide. Det er ikke vores mening. Nej. Ja. Det er så ret smattet. Er du klar? Ja. Det smager sådan en slags isnød. Skal vi prøve den der bagefter? Det smager sådan lidt isagtigt, og sådan noget vaffen i. Det smager også ret godt.
Næste. Det skulle også være noget maltesisk. Jeg ved ikke, om det er en form for cola eller saftevand eller sådan noget. Og hvad kan en form for saftevand? Hvordan skal blandes? Ja. Ja. Jeg kan godt mene om sådan noget iced tea ting. Som man er god til. Det lugter af sådan noget sportscola. Nej, sport. Nå, lad os prøve. 3, 2, 1. Det smager øl. Ja, det gør det. Det kan være, det er øl. Okay, vi skal gå ind der. Det er sådan lidt surt i det. Det smager, jeg tror, det er øl. Det er øl. Jeg tror ikke, Der kommer sur eftersmag. Okay, jeg svælger på den her. Ja. Og ja, det er ret slemt. Så. Jeg troede, det var sådan noget dejligt cola noget. Det lugter i hvert fald mega dejligt. Men, okay, det lugter også det. Ja. Det er sådan en ølting. Nå, ja. Det her, det er også det samme som sådan en næstvigt. Det er bare noget knas i, så det ikke smage. Det her, det er sådan noget mandel. Noget. Jeg er jo egentlig spise noget lige nu. Ja, det er et eller andet. Ej, jeg kan godt. Det smager lort, det her. Ej, prøv lige at vise dem det der øl nu. Ej. Okay. Det kommer jeg fandme dårligt af. Jo, det gør. Ej, jeg kan mere plads. Masse blive næsten. Okay. Vi skal godt prøve at smage noget dårligt, det der er sjovt. Okay, kom. 3, 2, 1. Ja, det her det er noget chokolade. Crispy noget. Og det er så også... Jeg ved godt det. Jeg aner det ikke. Hold kæft. Det ser ret sjovt ud. Men noget mørkt og hvidt. Det er nok sådan noget kakao noget. Nej. Ja, sådan en kakao. Det er det... Du kan få den her. Okay. Nej. 3, 2, 1. Det smager ret godt. Det er sådan noget, smager sådan noget morgenmad, sådan noget der er inde i kuglerne. Med lys chokolade og... Det smager, ja. Og det smager sådan noget fyrværkeri. Ja. Det smager fint, ja. Ja, altså. Tvivl. Jeg ved overhovedet ikke, hvad det her er. Det er noget chokolade nu. Okay. Det er sådan nogle slags bar. Det ser sådan ret sjovt ud indeni. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt, men... Lige orm. Ja. Ja, det ser mærkeligt ud. Chokolade med chokolade indeni. Mega fed. Godt, det gør mig. Det smager hundelort. Det smager virkelig musel. Ja, den smager lort, og det smager lort. Haha. Okay. Nu er jeg tilbage. Det smager sådan ret sjovt i det. Det smager lort. Okay, det her det er... Jeg tror det er det samme som den der var der før, bare noget andet, de har kulder i. Ja, lad os lige hurtigt prøve. Jeg tror også, den er god. Det håber jeg.
Ej, jeg får en i maven og alt det her. Det smager virkelig dårligt. Ew! Det ser fandme klamt ud. Og som sagt, vi ved ikke helt om alt er Maltas slik, men vi ved noget af det her. Vi købte den altid, så... Er det det samme, det der? Er det det samme? Fuck, det ser Det er klamt det ud. samme, Esben. Det er bare det samme, bare lidt større. Og det tror jeg smager endnu dårligere. Ja, Vi det... skal lige spise lidt af det. Ja. Okay. Og det skal være et ordentligt stykke glas. Jamen, jeg har et lille stykke stort. Halvdelen den der. Ja. Er I klar? Og du skal blive Jeg herinde. kan godt det først se jer. Blive herinde. Ja. 3, 2, 1. Der er chokolade. Vi Det er ikke det spiser- værste. Vi spiser ikke så meget den her gang. Prøv at spise det hele. Nej. Nu får du ondt, men får den i maven, det her. Hold kæft, min hår Nej, jeg gider ikke spise det hele. Det smager heller ikke så godt. Det smager... Okay. Så en ting tilbage. Det er ikke noget, vi har straks af. Kom lidt. Fuck, det ser klamt ud. Jeg tror, det er sådan en nudler, der er farvet. Det er det, det er det. Det har vi fået før. Ja, det ser meget syntetisk ud. Og det er, men det er 100% Maltas, eller det er sådan noget i hvert fald, ja, det er sådan noget som, ja, sådan noget rigtig Maltas-slik, eller sådan et eller andet, man kalder Kæft, det. hvor sejt det. Det er noget, vi ser på i Okay, Maltas. dips for den lysrøde. Ja, så dips for den hvide. Ja, det ser meget klamt ud. Jeg har smagt det før. Det smager Det er sådan sådan ret en mærkeligt. smoothie, der lige er blendet, og så kommer nogle nødder i. Det er lige mere sådan en slags is, med noget nødder i. Ja. Ja, okay. Nå. Vi skal lige spise halvdelen af det. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Og det smager mærkeligt og lort. Ja. Ej, det var gæt op. Og det smager sødt. Ja. Det var det. Det var det alt, vi havde.